I Glud bor der 681 mennesker. Her tager forældrene sig tid til at kysse deres børn farvel før skolestart. Her spilles der krold hver onsdag formiddag. Her er der et bestemt sted, der samler hele byen. Det er helt sikkert, hvis ikke vi har brusen, så tror jeg på, at der er nogle mennesker, der vil flytte herfra. Altså, vi bliver færre mennesker. Men det er også et samlingspunkt. Altså, det ordner man lige op i brusen, eller man møder hinanden op i brusen. Men samlingsstedet, det er at blive brusen. Ja. Ham, der er deroppe, han hedder Benny. Han er næsten sådan en legende her i byen. Han sørger for, at der sker alt muligt i dagligbrusen. Benny er herinde, som er virkelig en mand, som gør noget for området. Det er jo fantastisk for os alle sammen, der er noget. Og for manden bag samlingspunktet var det egentlig planen kun at blive Glud et par år. Men 19 år senere er han her stadig. Hej. Benny var faldet for Glud. Sammenhold herude, det gør selvfølgelig, at det er lidt sværere at komme afsted. Når man har det godt afsted, så ved vi jo alle sammen, at selvom ambitionerne de rækker videre, så har man ligesom noget at blive for. Og det synes jeg, vi har haft altid. Kort efter Benny blev brugsuddeler, begyndte idéerne at komme til live. Blandt andet er der bamser rundt i butikken, en minigolfbane i baghaven, en gadgetreol, en café med Danmarks eneste dagligbrugs drive-in og en togbane. Dog har der ikke kun været medgang i Glud, og en helt bestemt episode viste det store sammenhold i byen. 2009, der skete der noget, som vi nu ligesom var i epokegørende i byen, og igen viste det sammenhold der. Det var, at vores brugs efter et halvt års udvidelse gik op i røg og flammer. Da byens helt nye brugs brændte ned, var det et stort tab for Glud. Men med hjælp fra hele byen kunne der stå en nødbrugs klar 2 dage senere, og hele episoden gjorde indtryk på byen. Folk græd. Folk var super hjælpsomme. Og det var virkelig, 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 virkelig rørende, kan man sige, mange områder. Ikke også? Ulykken, der ramte hele byen, fødte også noget godt med sig. Jamen, jeg tror på, at det gør, at altså, så får man endnu mere snak sammen. Altså, når der sker noget slemt, uanset hvor slemt det er, så knytter folk sig sammen. Og derfor så er måske nogle mennesker, der har lært hinanden lidt bedre at kende, end de gjorde før. Jeg kan ikke anbefale, at man futter bruserne af, men altså, det har ikke gjort noget dårligt for os, det har det ikke. Og vi har en smuk brus i dag. Det kan vi jo se, de ting, vi har været igennem med butikken. De traumatiske begivenheder, der har været. At vi har fået så mange søde kommentarer, så meget fysisk hjælp, og folk har været der for os altid. Altså, det fortæller jo en lille smule om, at man står sammen om hinanden og brusen i byen, helt klart.